Nej, men nu er vi på vej ind og besøge Steffen Norman. Ind og trykke ham lidt på mausen, stille ham nogle spørgsmål, for vi er jo nysgerrige. Jeg ved, der ligger penge på gaden, hvor jeg går. Jeg lukker mine øjne og siger slet ikke spor. Nej, spøg til side, Steffen. Nej, det er godt nok. Ja, hvad var det for en ting, du ville tale med mig om, Karsten? Jeg har et spørgsmål til teksten. Indsatsstrategien. Samspil med skatteyderne, baseret på forebyggelse og tillid. Er der ikke gledet et ord ud? Straf. Forebyggelse, tillid, straf. Nej. Okay. Steffen, har du læst Svend Hazel, Likvidær Paris? Det siger mig ikke lige noget. Så snart du ikke er frygtet, så er du død, siger Svend Hazel. Okay, hvem siger vi ikke er frygtet? Berlingske Tidende i søndags. Kun en mindre del af den danske befolkning føler sig kontrolleret. Men er det faktisk ikke kun ens fjender, der skal frygte en? Fjenden er alle steder, Steffen. Ja. Okay. Karsten, må jeg stille dig et personligt spørgsmål? Ja, selvfølgelig må du det, Steffen. Har du ikke nogen, du holder af, og som du samtidig har tillid til? Jeg har en stor cockerspaniel. Kommer den, når du kalder? Den kommer altid. Vi fik, hvad vi kom efter. Total knæfald. Bang. Lige ned i jorden. Det var meget, meget tæt på, han sagde undskyld. Så simpelt er det.